Det er den 21. ikke? Take one. Ja. Det var ikke et godt klap. Hej og velkommen til afsnit 21 af Røgvenner på Rundens Julekalender. Det er jo derfor den 21. december. Vi har holdt os vågen i 21 timer. Der er meget med 21, og jeg spiser stadigvæk kage. Hvad var der på? Jeg er måske ikke verdens bedste til det her. Kat i. Uhuh, der er to julemænd. Uhuh. Gavepakkeri, står der. Gavepakkeri. Gavepakkeri. Nå, jamen jeg har fået det her. Hvad jeg skal gøre med det, det ved jeg ikke lige helt. Kommer teknisen ind og forklarer os, hvad vi skal. Mens jeg spiser kage. Hej. Det, der skal ske nu, er, at I skal pakke en gave ind. Og så på det her lykkehjul, eller ulykkeshjul, om man vil, så står der et bestik, benspænd, I skal have på jeres hænder. Så I skal pakke en gave ind med bestik på hænderne. Er vi sammen eller mod hænderne? Så det er et armspænd. Imod hænderne. Okay, så der er forskellige størrelse pakker. Vi skal se, tak papir. Den, der vinder, får den der. Hvad? Den, der vinder, får den dårligste? Nå, hvis jeg bare gerne vil have den, så er det jo fint. Kom nu. Du kan have den. Det er lige meget, den er størst. Det er kun fordi, du ved, at jeg vinder. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Så jeg sagde, du ville vinde. Eller tabe hedder det. Godt, okay, så hvad nu? Vi spænder hjulet. Yes. Grillspid. Frit valg. Ej, hvor er det nederen? Jeg vil gerne have en ske og en gaffel. Det gør, at du har en mindre pakke end mig. Så jeg gider ikke have en gaffel og en TG. Men skal vi også kæmpe om papiret, så når der kun er et sådan? Eller vil I lige skære det ud på forhånd til os? Eller sådan, hvem der kommer først? Eller? Ja, så er det, man ser. Så er det det, man får ud af, at teknisserne de skal forberede noget. Så bliver det bare et stort rod. Jeg synes, teknisserne er gode. Du skal ikke sidde og charme den, så får du bedre point. Ja, præcis. Er vi klar? Du kan jo ikke bare tage tapen, som om, at det sådan er... Jeg troede ikke, du så det. Gud, det går godt, det her. Jamen, jeg kan ikke få det ud. Okay, hvis du giver det første stykke til mig, så skal jeg nok klippe det over. Nej. Herover i Sofies gavebuks, der tænker man meget på miljøet. Og det gør man blandt andet ved ikke at udsætte miljøet for harmfulde plastik- og limprodukter, som tape faktisk er. Og så skal vi krøllepakke. Hvad? Har du allerede pakket din ind? Det ved jeg heller ikke selv. Åh, jeg kan ikke få gen ud. Jeg synes, du kæmper lidt derovre, kan det passe? Nej, det går sådan surt. Bare kan lave silhouette på det, så det gider jeg ikke. Jeg har pakket hende igen ud igen, det er jo ikke sjovt. Med den her fremgangsmåde, jeg ligger på den. Jeg tænker, at min er pakket godt ind. Det vender vi bare på dig. Skal jeg lige prøve at skrive på den? Sådan her! Hvad er det, jeg er færdig, eller? Ja, det kan du se, der er sløjt på, der står til M og M. Wow, fedt point. Decideret fedt point. Jeg vil til den der også. Ej, jeg vil lige op. Prøv at se, der er... Altså, jeg har skrevet på den. Det ligner også, at du har siddet på den. Men hvis nu man sagde, at man i butikkerne pakkede gaver ind med bestik i, så ville jeg altså helst have den der gave med fra butikken. Nå, ja, men vi vil runde af for i dag. Og så ses vi igen i morgen. Til episode nummer 22. Oh my, der er godt nok ikke... Nu er vi tæt på jul. Det er også derfor, vi har fået pakkerne på bordet. Yes! Tak.
Mange tak, fordi I så med. Vi ses. Jeg er træt.